spille vores sidste nummer. Men vi kan godt spille en mere ud over det, hvis det er, at folk nu har lyst til det. Så, jamen det... Skal vi gøre det, drenge? Hvad bliver det? Men skal det være gå i stå, eventuelt? Du siger nej? Hvorfor? Jeg synes, vi tager det. Ja, det gør vi. Jeg går i demonstration, vi gør det. Når du ser dig selv gå i stå, og dine tanker er blevet blå, lille skat, du ikke gå. Jeg fornemmer en stille stund. Tag med mig til Israel.